Hej, og i dag vil jeg gerne vise hvordan man jailbreaker sig selv. Det er ret nemt. Du skal bruge en telefon, dig selv, din computer og dit kabel. Så det du gør, det er at du starter at tage kablet ind i din computer. Og så tager du kablet. Nu hopper vi lige ind i computeren. Det gør vi nu. Okay, vi er her, og her som du kan se, du kan kun få den til Windows, den hedder jailbreak.me. Og så har du din plugin her. Og så vi skal lukke telefonen. Check og check. Der er en lille bug, men ja, jeg har plugget den ind og alt det der. Og nu skal du bare jailbreak.me er ulovligt. Brug det på din egen vilkår. Programmet bruges til at jailbreake dig selv. Det kommer snart en ny opdatering. Bla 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 bla. Okay, og så nu skal du bare trykke på den her. Så nu har jailbreaket, så nu jailbreaket er gennemført. Vent nu 10 sekunder, indtil det er færdigt. Og så skal du så gøre sådan her i 10 sekunder.